Han kan fjerne, du kan jo bare fra ham. Altså, så bliver han også skide sur. Der må han gøre det. Nu har valgt ham online, jeg stod og havde fat på ham og spørger ham, hvad helvede hele verden har hulen af mellem. Ja, kan vi bare have nogle kamer her? Alt, ensom. Det kom her, går i bok nu. Det går i bok. Ja, nu gik I væk, ja. Men det kan vi, med stream, der virker ikke. Hvad kan hjælpe til? Okay, ikke? Det kommer bare logo frem. Det er der kram logo, der kommer frem. Det er fordi, den står og tænker. Jeg tager, der står og lugter mig op i buksebenet. Han står med snuden deroppe i. Samme lige med samtalen. Han tager ikke den, hvis jeg ringer til ham. Lægger han på? Og hjemme på gulvet. Ja, det gør han. Han laver nok noget andet. Ja, sent. Han tør ikke. Han er bange, eller hvad? Nu valgte han at skrive til mig. Han har bare sat et billede af, at han sidder i en bil. Nå, det kan jo godt være, der er bare, han ikke kan snakke. Nej, men lige meget. Og jeg har gavet bøj her fra en halv dag. Jeg glemmer jer helt. Jo, jeg var ikke hyvlig. Oh. Det var fandme sjovt. Mm-hmm. Vi kunne køde en rygkæbane i KQ. Jeg lød her kort. Oh, ja. Vi kunne komme foran køen og alt muligt, men vi fik ikke brug for at komme foran køen. Hvorfor kom vi foran køen? Det kunne vi bare. Hvordan? Jeg har lød her kort. Hvad har du? Lød her kort. Hvad siger? Der må man have en vokken med op. Jeg kom på en vokken med foran. Eller hvad er det værd, for du får, siger du har? Kom, man kan komme foran i køen. Åh. Oh. Er det ikke lidt snyd? Jo, det tænker jeg også. Hvad, man kan få sådan en lade lydsæde, så? Ja. Karsten. Jeg har fundet, det er en overlæg. En hvad? En overlæg. Som gør hvad? En mod. Jeg kan lige finde en. Det kan være, jeg kan lige finde hvad en. Hvad gør sådan en? Lort. Alt muligt. Okay, jeg tror også virkelig meget på, at den kan lave lort. Ja, ja. Gør den. Det er mærkeligt. Ja. Du må være mærkelig. Simon, det går det nok. Nej, Simon, det er nok mere dig, der er mærkelig. Simon Jakobs. Hvad? Jeg har lige tjent 200 monetos. Nå. Nej, der var det. Hvor mange her ser den mand i gås? Ikke mig. Hvor vi? Ja, der. Okay, hvor vil de fjerne det der? Nå, gummiged. Gummiged. Jamen, Simon. Simon, det kan jo, vil du da være med til at spille som jeg, eller så der? Jeg kan på webcam på, når jeg får i webcam. Simon DK. Ja, jeg tror, så er der. Der. Hvad? Nu kan jeg ikke kalde mig mongol, Simon DK. Du er mongol. Nej. Han er handicappet. Ja, en handicappet mongol. Fjern den her, min mod. Og gør kan vi opkage.
Nej, det kan jeg. Nej, det er ikke det der. Det... Ja, der kan være... Der kan være heroppe. Frans. Og vi kan få det. Vi kan få... Frans Jæger i Berlin. Der. Og jeg kan godt give, at vi har noget... Simon D.K., vil du da være med til at spille sammen med os ellers? Mm. Okay. Jeg vil gerne. Jamen, nu skal vi snakke med Valdemar. Åh, ikke det. Nu er han gået offline. Nu kan vi vel ikke klare, om han ikke gider mig med. Nej, men jeg skal bare snakke med ham om, hvad han mener med, at man ikke må komme ind. Jeg sagde til ham i går, at du skulle snakke med Simon D.K. og Simon Jakobsen. Sagde mig til mig, når vi skal ikke have Simon Jakobsen med ind. Det bestemmer jeg. Jeg kan bare, han ikke har noget med, at jeg gør. Nå. Jeg kan bare heller ikke hige, han kan lukke røven, du kan bare lukke væk, hvornår jeg vil hige. Jeg kan bare ikke se, hvorfor du ikke må komme ind. Hop. Ikke noget. Hvad? Ikke hvad jeg ved. Kan jeg ikke være for 100 år siden, eller flere måneder siden. Ja, ja. Anden er ikke det. Og vil han, og vil han ikke være med, der kommer kom og selv gå? Ja. Det kan bare ikke passe, hvis det er mig og Valdemar, vi skal blive uvenner over det, hvis det er ligget det, ikke? Simon Jakobsen. Ja. Jeg gider jo heller ikke og så blive uvenner med Valdemar over det. Det gider jeg lige om heller ikke. Men det er jo faktisk ikke vores problem, det er jo faktisk en sags problem. Ja, ja. Jeg snakker med ham, når han kommer under nu. Ja, jeg kan lige godt være en vælte. Du kan ikke gå noget vælte. Nej, nej. Men det er det klør lige nu. Hører du, Bent? Ja, så mit øre klør lige nu. Nå, jeg sagde, klør du, Bent? Åh, men seriøst, mand. Bare lige meget. For det går han en hund. Bare lige. Hvad fanden? Det er du også, det er du også. Ja, han er. Det er du også, Simon D.K. Det ved jeg godt, du er. Hahaha. Det er ikke noget nyt, du er nu. Hvis du tror, jeg er bange for dig, så skal du ikke have til at drømme. Hvis du tror, jeg er bange for dig, så skal du ikke have til at drømme. Det gælder også dig, Simon D.K. Hvad er det? Hvis du tror, jeg er bange for jer, så skal I give kraften til at drømme igen. Jeg er ikke for noget, jeg er ikke bange for. Og heller ikke for noget, jeg ved godt, du heller ikke er bange for mig. Det er sådan en ægte, nej. Det tror jeg, Simon Dækker, han er for os. Prøv lige at se det her. Nu kan jeg være der ved med det her. Jeg kan ikke se det. Nej. Ikke den her, eller? Jeg er fint nu. Jeg kan lege, jeg brugte det. Eller... Jeg kan komme fra en fyr her video. Simon, han kan slet ikke sådan, han roder rundt i det. Ja. Det var noget herovre. Det var her. Nej. Lavn du. Det der. Der. Minecraft. Og der. Og der. Simon, er du handicappet? Nu kan være med det der sidder og sutter på bolsje. Nej! Åh nej. Så er derfor jeg kan høre en eller anden der sidder og sutter pik. Når dig? Når dig? Mads? Hvad? Lægger det ikke meget på ved Simon Jakobsens skærm? Jo. Simon, hvorfor har du zoomet så meget derind, at man ikke engang kan se den? Er det fordi den ikke kan fylde det hele? Oh fuck, jeg lavede fejl. Hvad de laver? Han er ved at prøve at få streamlæsset op og køre. Hmm. Jeg kan lave det hele om nu. Simon, din klovn. Det er mit eget problem. Kraftedme med en klovn, du er. Klar. Jeg går for at vække lige deroppe og køre igen. Den er der.
Har han ikke det? Hvor? Det er flere, man har godt bare lige den her. Kan jeg? Den her. Den her. Hvad fuck, hvad fuck laver jeg? Kommer bare væk fra den der. Du skider af bukserne. Jamen det er ikke mig, for kædker noget. Nej. Det er bare lige en god idé, jeg vil give dig. Du er grim. Det er, du kan lukke kraven.